Hej så alle sammen, Men sammen og velkommen og til en ny Eggwars. Episode. Okay, hvis man falder ned her, kommer man aldrig op igen. Okay, jeg prøver lige noget. Jeg prøver at gå op ad de her stærste hælden her. Nej, der er ikke noget. Der er ikke noget. Sikker? Jeg har været der. Du har ikke... Jeg blev født derop. Også mig. Nice. Nå, noget du lige har kigget dig omkring inden? Ja, jamen, nej, overhovedet ikke, men det var faktisk nok omtrent den værste intro. Velkommen tilbage til noget mere Eggwars. Vi spiller ind på CubeCraft, og vi spiller den nye map, som hedder... Den nye map? Den hedder Highground. Vi spiller eller, den nye map. Hed den ikke Highground? Fairground. Fairground, det er næsten det samme. Der er også tre generators her. Nå, oh, der er to guldgenerators, eller hvad? Jo. Din far er en guldgenerator, mand. Ja, det vil nogen jo mene. Jeg ved ikke lige, hvordan det skulle forstås. Det ved jeg heller ikke, din gås. Det er sådan en gås, siger. Nej, ikke rigtigt. Det ved du, ikke? Jo, jeg har været en gås. Nice. Jeg er født i Marokko. Jeg troede, du skulle sige, jeg er født i en gås. Nej. Jeg er født i Marokko. Not today. Hvem er vi sammen med? Ginger Cupcake. Hun virker som en kompetent spiller. Hun virker som en Ginger Cupcake. Jamen, jeg er kæmpe fan af Ginger Cupcakes. Ja, men hun har også opgraderet. En ting, der generer mig ved de nye maps, det er, at mange af de der steder ved trapper og sådan noget, så er det umuligt at gå op ad dem. Ja, det er ikke så smart. Det er ikke så smart at blive kaldt alt muligt. Og prøv lige at se det her. For eksempel. Kig herovre. Jo, jeg skal lige købe armor. Kåre, kig nu. Jamen, jeg kan godt se det nu. Nej, du kan ikke. Jo, jeg kan se det ud af min øjenkrog. Hvad nu? Ja, okay. Man kan ikke komme op her. Nej. Fordi den hest i vejen. Ja, det er sådan lidt. Det er ikke nogen mening. Nej, det er en parasol. Karavan. Hvad hedder sådan en? Karusel. Karusel. Jeg ved ikke lige, hvor jeg vil hen med den snak. Jeg blev ved solgt til Stangl eller CRISPR. Jeg kunne altså bedre lide, at mappene var mindre kompliceret. Ja. Lad os nu lade være med at brokke os. Det er fint. Vi skal ikke brokke os mere. Vi har eftersøgt nye maps. Det er den bedste update nogensinde. Du regner sygt meget over det. Nej, jeg er faktisk kæmpe fan af den nye update. Og det er engang liv, Andreas. Du skal ikke komme her og putte ord i munden på mig og sige, at jeg ikke mener det, jeg siger og sådan noget. Fordi det gør jeg. Det er ikke det, jeg putter i munden på dig. Jeg kunne faktisk godt spise en forårsrulle. Præcis, det er det, jeg plejer, men... At putte en forårsrulle i min mund? Ja. Det var jeg faktisk ikke... Lige... spise. Det var faktisk ikke klar over. Jeg må have været fraværende den dag, du puttede en forårsrulle i min mund. Ja, du var syg. Nice. Du var ikke på arbejde der. Nice. Ja. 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 Der var ikke noget for enden af The Rainbow, vel? Jo, der var en diamond generator der. Nej, der var jeg. Nej, det var det ikke. Jeg ville bare gerne have, at du gik derop. Hvad skulle jeg bruge den til? Der er jo ikke, vi har ikke nogen mulighed for at åbne den op. Det kunne godt være, at du gerne ville derop lige at kigge, jo. Prøv at høre, mit mellemnavn er ikke Sylvie, altså nej. Nej, okay, Sylvester. Stallone, jo. Jeg skulle lige til at sige det. Men du var en kund, der sagde det. Hvorfor er det, at de der trapper der, hvorfor er det, man ikke kan gå ordentligt op ad dem? Jeg ved ikke. Fordi man kun kan gå ikke ordentligt op. Jeg ved det ikke. Kova, jeg har fundet vores diamond generator. Ja, den er der. Det har ikke været nogen hemmelighed. Ja. Jeg fandt den, Kova. Ja, den har jeg haft spottet for sådan en kvarters tid. Men Kova, hvem fandt den? Hvem fandt den? Kova fandt den. Elefanten. Elefanten. Jeg elsker, at man kan lave det der whoop, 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 whoop med hænderne sådan whoop, op whoop, og ned. Sådan, man kan sådan skubbe til taget. Det er det, man gør. We need some obi. Hvor er vores æg overhovedet? Lige ved siden af diamonden. I have no clue. Lige ved siden af diamonden. Er det dig, der bygger internet? Det er Emil. Hvad? Emil Mario. Nej, okay. It is Emil Mario. Hvis du lige bygger den ind, ja. Pierre Emil Mario. Wow. Jeg køber obi. Fordi Pierre Emil Götze. Nej. Nej, ikke lige meget. Jeg har to stykker obi lige nu. Jamen, jeg tror, vi har nok nu. Jeg har to stykker obi der. Numsen. Ups. Har du købt to stykker obsidian? Ja, det tror jeg. Hvis du har købt to stykker obsidian, så skal jeg ikke købe to stykker obsidian. Nej, jeg tror, vi har placeret alle fem, har vi ikke? Jo, men Ginger Ninja har placeret mere end det. Men helt vildt mærkeligt. Sygt mærkeligt, men det er fint. Lad hende gøre det. Det er faktisk fint, at hun placerede dem sådan der. Fangede du min joke, da du sagde... Nå, fordi Ginger er mærkelig. Nej, din obi. Ginger er ikke mærkelig. Kova. Du skal ikke generalisere. Jeg generaliserer, ikke? Du gingerficerer. What? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til den der. Jeg ved det heller ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg skal have det med det der udtale, du kommer med.
kan jeg skubbe dig sådan langt? Jeg kan godt skubbe dig rimelig langt væk, Hans. Helt til jeg er lige placeret en gist. En giste? En giste. En giste. En giste. Jeg køber lige en efficiency one. Diamond. Der er en mutter. Dein mutter. Dein mutter. Dein bakker. Dine bakkenbatter. Hvad er der med dem? Okay, cool. Let's go. Olav, det er tak. Hvad, kan du ikke lige skrive til hende der, Bechen, at hun lige skal, hvad hedder det, blive tilbage for svar? Nej, det er ikke noget værd. Nej, det er fuldstændig ligegyldigt. What a timing. I don't even know how to react or how to handle the situation. Kan jeg skubbe dig ud over? Kan du ikke. Det kunne du godt. Fuck. Jeg blev skubbet ud over. Jeg kan se dig, Kova, din fuck. Jeg kan se dig, Kova. Hvad? Det vil de ikke tro. Hvem? Jeg er en Kylie Minogue. Kylie Minogue. Kan du tro? Okay, hvem skal vi gå over til? Du er en kæmpe god. Hvad? Hvem skal vi gå over til? Jeg tænker, vi lige samler nogle ressourcer, eventuelt løber tilbage til Jeffrey og køber noget. Okay, cupcake er ude. Ja, præcis. Så vi skal gå over til en anden ø, hvis der. Fordi vi er lort derovre. Okay, jeg er også død nu. Er du? Nej, du er ikke. Jo, du er. Nej, du er ikke. Skal du have hjælp? Ja, jeg er død. Nogle mener, at gulerødder er gule, andre mener, de er orange. Hvad ved vi? Vi er her bare. For jeg synes, de ligner nogle lille. Lille? Lille? Det kommer lidt an på, hvilken type det er. Mi lille? Jeg ved ikke, hvor nogle af de her generatorer er. Ja, vi hvor at vores iron generator. Jamen, jeg har fundet en diamond generator, det er vist også det. Men jeg er ikke tændt, der er ikke tændt guld. Og, hvor er iron? Hey! De har brugt den græskarret fra Halloween-mappet lige. Jeg kan godt lide Halloween med, jeg ved ikke. Nå, man er kun to, ikke? Jo. Jo. Så der er kun en iron generator. Ja. Og jeg kan se vores diamond generator. Ja, jamen, den har jeg også fundet. Kova, jeg fandt diamond generator. Nice. Seriøst? Ja, den er. Kan du ikke lige vise mig, hvor den er? Vi kan komme hurtigt over til en anden ø. Skal vi det? Ja. Skal vi bare gå all in? Ja. Jeg køber lige, jeg dækker lige ægget til. Nej, det er vel lige meget, hvis vi alligevel løber, så. Ja, vi skal alligevel være klar på en counter, hvis den lige skulle. It's long gone by then. Du er det. Nå, der er nogen, der også er hurtigt ude af starthullerne. Var det det, du sagde? Hvad? Jeg sagde ikke en skid. Kova, okay, så køber du svær og ja, noget til at hakke i stykker med. Okay, de er på vej også, vi skal have noget at hakke i stykker med. Ja. Gå op og defend ægget, vær klar til at slå dem eller et eller andet, så kommer jeg med. Jamen, hvor er vores æg? Op på toppen af det der hus her. Du kan løbe op herover ved vandfaldet her. Så kan du løbe op. Her. Hvad? Det skal bare. Kova, hjælp! Wow. Hvor er det? Deroppe. Det, er det på tutten heroppe? Jamen, jeg har placeret noget ting. Ej, det er jo lort af det heroppe. Ja, men jeg kan da ikke bestemme, hvor det er. Ej, ved du hvad? Det er en ny taktik. Bare at lave æg-cover-kit, og så bare hurtigt over. Ja, jeg tror æg-cover-kit er godt i den her i hvert fald. I din her? I den okay, Kova, hvis du lige hurtigt kommer op med noget svær og noget andet. Jeg har kun en økse. Ja, men så kommer du herop, og så er du lige suicide bomber. Blommer. Blommer. Okay, her. Så smider jeg lige det hele. Og så hopper du bare ud i ham der, ikke, når han kommer? Det er vi enige om. Fint. Eventuelt giv mig nogle blokke. Ja, giv mig nogle blokke. Ved du hvad, jeg tror faktisk det, jeg gør, ikke? Giv mig også lige mit iron, så går jeg over. Køber en pickaxe, så kan jeg løbe hurtigt over på deres vej, og så. Jeg går lige ned og henter noget iron, og så køber jeg en pickaxe. Jeg har lige givet dig noget. Nå, bare tag det op igen. Okay. Jeg kommer sandheden, op igen. Sandhedens team. Hej. Her, du kan lige få det der også. Lige få en god nærmest. Det er nu Kova. Han er her nu. Der. Du tager ham bare. Giv den gas øjne. Ja, giv den gas øjne. Du har ikke noget mist. Det har han. Face ham. Han faldt okay. Ned. Nej, det gjorde han ikke. Nej, jamen, det var også det, jeg mente. Han faldt ikke ned. Det var ikke rigtigt det, jeg sagde, men det var det, han hoppede ned. Til gengæld. Nice. Han tror stadig svært bedre. Han er idiot. Ej, hvor er det her nogle langsomme fights? Det kan jeg slet ikke klare. Nej, nå, det er virkelig. Lad os gå på den. Ja, du bliver. Ja, jeg bliver. Du skal bare have en pickaxe nu. Ja. Og det er nu, siger jeg til dig. Det er ikke nu, men det er nu. Altså, det er lige nu. Ja, og jeg har bygget en vej over. Okay. Hurtigt nu, Kova. Ja, jamen, det er now or never. Jeg blev skubbet af dig. Ja. It's now or never. I'm gonna live forever. No. Du løber bare, Kova. Det skal du slet ikke tænke på, det der. Det gør ikke ondt.
Altså, den vinder du, den der fight. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg har et halvt HP. Ja, nå, okay. Men skal jeg bare gå på den hurtigt? Nej, bare lad mig være. Eller jo, det må du gerne. Bare løb over. Skal du lige så godt bare gå på den, mand? Ja, bare få dem slagtet. Så bliver jeg her. Det er faktisk en meget fin måde, vi gør det på. Er han kun en, eller hvad? Nej, det er to. Ham den anden, han har lige prøvet at købe armor, men har du set, hvilken farve hoved han har? Ham der kabel, eller kapel? Sådan der, begge to hoved. Nej, ja, var han ikke bare sådan fuldstændig ensfarvet i hovedet? Altså? Jo, helt orange. Og så altså med sådan sådan Hitler-slik hår. Han havde ginger-ansigt. Nå, jeg tror ikke rigtigt, det var ginger. Ale. Nå, det var vel egentlig fint nok. Ja, jeg er på vej ind i midten nu. Ja, det er fint nok, at du går ind for deres. Ej, der er sådan et formid. Ja, det er også fint nok, at du går ind for deres, fordi så er der længere vej. Ja, ja, præcis. Og så bruger jeg en af de andre veje, der er inde i midt, sådan, så vi kommer til at bruge vores. Eller sådan, så vi ikke bygger en selv. Ja, det er fint. Du er fin. Du er faktisk ret sød og fin. Nice. Og de derovre, de har ikke dækket deres æg til. Skal jeg prøve? Ja, det kan vi vel lige så godt prøve. Sådan der, nu kan jeg prøve den. Det her, det er også sådan et af de der lidt mere hurtige, fast-paced maps, tror jeg. Fordi man ikke starter med guld, ikke? Mm. Og så bliver jeg sådan der. Jeg har taget nogen sæk ud nu. Nice. Jeg ved ikke, om noget af de spawn, det er noget spawn begge to. Oj, shit, mand. Jeg døde der. Hold da. Du er nit hilfe. Jeg er død, så du behøver du ikke. Nå, men jeg kan bare gå ind nu, ikke? Så. Ja, ja. Så bliver jeg bare lige holdt der. Var det hot? Der er en der lige faldt ud, tror jeg. Eller også så flyver han. Jeg er lidt i tvivl. Nej, han faldt ud og døde. Det var sådan meget mærkeligt, den måde han ligesom agerede på. Hans færden var mærkelig. Det her, ikke? Det minder mig lidt om et, hvad nu det hedder, et Skywars map. Er det ikke rigtigt? Det kunne godt være mere. Skywars map. Okay, orange faldt ud. Purple er ude allerede, så dem gider jeg ikke gå over efter. Orange er ude. Vi kan tænde vores guld generator, hvis vi vil. Altså, forudsat at jeg kommer tilbage med guldet. Jeg ved ikke, om det er så nødvendigt i den her. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg prøver, hvilken farve er vi? Vi er rød. Rot. Der er roten, broten. Lige broten. Jeg har dræbt en for sort nu. Det er godt, det gør du bare. Du bliver bare ved med det gode arbejde. Tak. Du er et stykke godt arbejde. Hvem er vi mod? Vi er rød. Nå, jamen, det var bare, hvem vi lige var imod. Om der var nogen rundt om os, der var. Jeg tror, den nærmeste er. Jeg har fundet en anden iron generator på vores ø. Er det det? Ja. Nice. Hvorhenne? Rimelig dumt. Og derovre ved den der. Hvor vi byggede over til dem, eller der, hvor de angreb os fra. Nå, var den overhovedet godt gemt? Ikke sådan, altså jo, den lå rimelig yderligt, men man kunne nok godt have fundet den, hvis man bare lige havde kigget lidt rundt. Det burde ikke have været noget problem i hvert fald. Nå, jeg kommer hurtigt derind, vi skal da afslutte hurtigt. Ja? Det er, at det nulstiller ens slag, når man misser et slag. Det burde den ikke gøre, synes jeg. Du har jo svunget alligevel. Ja, men. Øj, den, skal vi ikke finde den her kugle? Det er en god plan. Det lyder som den bedste plan længe. Jeg er på vej over til dig. Hold da kæft. Er du på togt? Nej, jeg har kun taget et æg ud. Du har taget. Nå, så har de bare taget hinandens ud, eller hvad? Det kan godt tænkes. Så er der en for gul tilbage. Ja. Hvor blev han af? Han er sikkert løbet ind til midt. Lotte, hvor blev du af? Jeg tror, han er løbet ind til midt. Altså, helt ind i midten? Nej, jeg ved det ikke. Han var på den her ø, men så døde han, tror jeg. Eller en eller anden døde. Det her, det har været en only iron challenge. Ja. Hvor er det? Jeg har guld på mig, men jeg har ikke købt noget for guld. Nej, præcis. Hvor er han henne? Han er nok inde på den der guldrodsring. Jamen, jeg er inde på ringen. Jamen, det kan også være, han er løbet yderligere ind. Jeg ved ikke. Jeg håber, løb den anden vej, fordi så kommer jeg. Jeg håber lidt, at han tager vores æg ud, sådan, så ved vi i hvert fald, hvor han er. Det er sådan lidt den eneste måde, vi kan finde ud af, hvor han er her på. Jeg kan se ham her. Hvor? Han er på, jeg ved ikke, hvad for en ø der. Jeg tjekker lige hurtigt. Jeg kan ikke se, hvad farve det er. Hvor fanden kan jeg se det? Ja, det er blå, tror jeg. Okay, jeg kommer derover. Jeg vidste, hvor. Nå, det er den derovre. Det er cyan, tror jeg. Ja, det er cyan. Ja, jeg har set ham. Nice, hvis du kan flække ham, så bare flække ham. Ja, han slår bare hurtigt. Så ja. Det kan jeg sagtens. Ja. Sådan der. Done. Vi tager lige et lille spil mere, og så ser vi, hvad det bringer. Zing, brød! Vi er klar til det her spil. Vi spiller Aztec, det er sådan noget. Jeg ved ikke. Der er i hvert fald 6 mand på holdet. Ja, det er lidt voldsomt det her. Jeg er ikke kæmpe fan, men det ser fucking fedt ud alligevel. Prøv at overveje det.
Ja, det er faktisk rimeligt. Det var også sådan her, jeg havde forestillet mig lidt, det skulle være. Screenshot? Ja, screenshot. Screenshot? Screenshot. Jo, jeg skal lige sætte den. Men jeg savner lige noget Zoom. Det må jeg lige nå. Ja, det, vi glæder os til Optifine kommer ud for alvor. Jeg ved ikke, om det er ude faktisk. Jeg har ikke undersøgt. Jeg har heller ikke undersøgt. Det kunne måske være, at vi skulle tage og undersøge det. Er der flere Iron Generators end to? Fordi det er sådan lidt træls, at alle mand står på en. Ah, det burde der være. Der burde være nogle flere, fordi der var tre mand til tre. Eller der var tre Iron Generators. Ja, der er også en til her, så der er en tredje. Og er der en fjerde? Det burde det næsten være. Ja, men så igen, det bliver for mange næsten. Altså, jo, jeg synes, det var fint der, hvor der kun var to eller sådan noget til fire mand, eller tre mand eller et eller andet. Ja, men Kuba, der var tre til tre. Okay, den her op er ikke tændt, tror jeg. Har du et stykke Iron, jeg kan få? Nej, men jeg kan tænde den for dig. Nice. Skal jeg opgradere den? Det må du gerne. Det gør jeg. Du er en sviske. Ja, det ved jeg. Med havet som baggrund. Uden dig vil mit liv være på barbund. What? Hvordan kan mit liv være på barbund? Det ved jeg ikke. Andreas? Din far? Hvad? Det er faktisk meget fedt. Altså, det er sådan fire hold af seks mennesker. Ja. Ja, det er fint nok. Men hvis man først mister sit æg, så er man doomed. Så er man fortabt. Ja, det er lidt svært at tage et helt hold med seks ud i hvert fald. Et helt mandskab, om man vil. Et helt landskab. Hov, jeg bøv så lige, det var rigtigt. Gjorde du det? Ja, det var det. Jeg opdagede det overhovedet ikke. Hvis du ikke havde sagt det, så havde jeg slet ikke opdaget det. Det er også mærkeligt, for det var rimelig høj. Nice. Jeg har fundet vores diamond. Og den er tændt. Ej, det er den ikke. Din far er tændt. Vores guld er. Ej. Jeg bliver nødt til at stoppe, god. Stop mig? Nej, hørte du ikke, hvad jeg sagde? Jo, men jeg valgte at ignorere det. Nå, så vil jeg så lige vil jeg... sige det til dig igen. Ved du, hvor vores æg er til gengæld? Nej, jeg har ingen idé. Jeg har heller ingen idé. Jeg har no clue whatsoever. Where the egg? Men det er så lidt et problem, fordi det bliver noget svært at finde de andre æg så. Men, og det er et problem det her. Oj, dødens kys på midten. På vores? Eller nej, det var en af vores medmates. Det var bare sådan det der med, at man skubber hinanden ud over. Det er ikke så rart. Oj, der er lava ind i midten. En af vores mates dør, tror jeg. Er vi rød? Vi er rød. Nå, jeg skal købe mad. Jeg må altså lige finde ud af, hvor vores æg er, så vi kan dække det til. Du dræbte lige en. Ja, jeg er også inde i midt. Ja. Jeg gør det godt. Jeg gætter på, at vores æg er på midten. Der er lava inde i midt. Jamen, vores æg er på midten af vores ø. Men jeg gætter på, jeg ved det ikke. Men der er sådan en kæmpe tempel faktisk, og der er en iron generator. Det var nok den, vi tændte tidligere faktisk. Og jeg er på killstreak. Ja, jeg har fundet ægget. Det er sådan meget fedt, sådan tempelagtigt sted, det står. Jeg kommer med ind til midt nu. Der, jeg tager dem alle sammen. Nice. Det kan godt være, at jeg lige opgraderer, eller køber to stykker obsidian. Jeg er bare king herinde, altså. Jeg tror, jeg hopper tilbage nu. Nice, jeg kan købe to stykker oppi. Og så går jeg op og placerer det. Oppi, Johnny. Men ved du, hvor vores er? Ja, jeg har fundet det inde i midten af vores ø. Nå, oppi det der tempel der? Ja. Shit, man. Har du været inde i midt? Nej, ikke nu. Der er lava rundt om. Det er ligesom i, hvad det nu hedder, et af de der... Ringes herre. Nej, Money Wall. Money Wars. Nå, Money fedt. Walls. Map. Ja. Er det faktisk rimelig fedt. Den der, hvad hedder den? Volcano? Nå, ja. Det er rimelig fedt. Det var også bare det, jeg brugte. Og der er det altså meget godt bare at slå hurtigt. Fordi der skal du bare skubbe dem ud, jo. Ja. Det skader ikke så meget, men du skubber dem bare i lava, og så dør de jo. Hvor er vores diamond? Den er herovre et sted. Hvor er du? Jeg er oppe til screenshots. Men Kova, hvor er du nu, når jeg har brug for dig? Jeg er inde ved vores æg. Nice. Så lad mig spise din havremajs. Er det der, at vores fiddly hood John også er? Nej, vores diamond. Den er herovre. Dernede. Her. Hvor er hernede? Her. Shit, jeg troede lige, men så igen, vi kommer lige derop fra, så det ville være rimelig umuligt. Men så igen, intet er umuligt i Minecraft. Har du guld, så vi kan cover æg? Ja, her, det kan du lige få. Her, 28, bum. 28, så er vi nok. Og her, Kobe også, lige tage den her også, diamond. Så kan du lige opgradere den, når du får tid. Køb noget fint til konen, hvis der. Hvorfor er der nogen, der har lavet en ordentlig plateau her? Jeg ved det vitterligt ikke. Kasper vitterligt, ikke? Nice, ham kender jeg. Men det er mega fedt bare at løbe hurtigt op ad de her trapper, på grund af at man bare trykker space. I love it. Men det er jo lidt mærkeligt, når vi ikke spiller space, vi spiller Aztec. Så er det mærkeligt, at du trykker space. Hold nu kæft, mand. Det har intet med det at gøre, din John. Joe, show a win.
Jeg er virkelig en risk-taker herinde i midten. Du er en rigtig risk-haj. Jeg hopper sådan rundt om. Det er en rimelig risky business, kan jeg godt love dig for. Jeg ved altså ikke, om jeg gider vente på, at vi får 10 diamonds til at opgradere. Jeg vil altså hellere ind og prøve jeg har at tage folk ud. Jeg har næsten 10 nu. Nice. Jeg har 6 diamonds. Så. Jeg hopper bare rundt herinde. Jeg er bare en risk-taker. Jeg har bare 9 diamonds og hopper over og lave Constance, mand. Constance eller Constance? Eller pina colada. Okay, jeg stopper. You like pina colada. Er det dig, der er på vej tilbage? Nej, det er tobacco. Nej. Men hvilken farve er vi egentlig? Vi er rød. Vi er rosa. Okay, vi har alle 6 mænd. Og du er en mand. Vi har dig. Nice. Det er jeg glad for. Nej. Shit. Shit and poop. Shit and poop. Sådan, så var Stime opgraderet. Skid mig en lort nu. Nej, Andres, det vil jeg ikke. Ellers tak. Jeg har 14 diamanter. Nej, nice, så kan vi næsten opgradere den allerede. Gefylen. Har vi kun én? Jeg tænker, når vi er 6 på holdet, det har vi aldrig prøvet. Det kunne godt være, at der var en til. Nej, men når vi spiller, lad os sige, Rome, så har vi vel også kun én her, ikke? Jo, men der er også bare så mange inde i midten. Det er der også her, så det er fint. Eller der er 2, men i level 2. Så det er okay. Det er okay. Det er klart nok, god. Du behøver ikke at græde. Jeg græder ikke. Jeg var bare lige bange for at falde ud over, så jeg blev nødt til at løbe lidt tilbage. Nå, det er derfor. Ja, jeg græd lidt indvendigt, men ikke udvendigt. Skal jeg opgradere, eller skal jeg bare... Skal jeg bare købe? Vi er jo 6 på holdet. Det er jo det, som vi plejer og sådan noget. Tænk lidt om, vi skal køre solo, eller vi skal være en teamplayer. Bare solo. Skal vi være solopro? Nej, skal jeg ikke lige opgradere den? Åh, jeg faldt i lavaen. Fjollet. Kova, jeg har hoppet rundt derinde. Nej, jeg faldt ikke i lavaen. Du siger så meget lort. Det er helt vildt. Du siger hele tiden, nej, jeg faldt og sådan noget. Så gør du det slet ikke. Du er en idiot. Nice. Det er derfor, jeg hader det. Jeg kan ikke spise lige nu. Hvorfor kan jeg ikke det? Det er fordi, du ikke er... Det er fordi, du er mæt. Nej. Jeg er mæt. Jeg er ikke mæt. Nej, jeg faldt i lavaen, seriøst. Du er en idiot. Jeg har hoppet rundt derinde, uden at falde i lavaen en eneste gang. Ja, jeg ved det godt. Undskyld. Jeg er en dårlig teammate. Bare ikke en parkour king ligesom mig. Nej, vil du være derimod er? Du er en parkour spasser. Offensivt. Hvad, du fik guldgys? Kopper det ikke? Sloppy dog. What, vi har jo kopper det allerede, mand. Ja, yeah, fuck tart, mand. Fuck tart Jones. Fuck tart Jones. Jones, call me fuck tart Jones. Lad være med at call os det. Kald os det lige. Nej, ikke lad være. Hashtag fuck Todd Jones. Jones, call. Fuck Todd Jones. Ja, okay, lad os. Jeg er altså ved at være lidt træt af det her. Fordi hvis der man bare står med hånden og slår, ikke, så kan man bare blive ved med at spamme, og så skader den alligevel et halvt HP. Og med... Godt, det kan de dang. Men du skal bare gøre det for at slå dem ud over, jo. Er der også nogen med hvid skrift hos dig, når du trykker tab? Ja. Yeah. Nej, men det er der også, når jeg angriber dem, der er også en med hvid skrift. Ja, det er en fra blå. Det er Blockmaster Guard. Blockmaster Guard? Okay. Blockmaster. Så står jeg bare hævet med min rive, altså. Han er død. Han er død. He dead. History Maker. What the fuck? Og nogle gamer. 1, 2, 3. Shout out. Nej. Jeg er ikke fan af det her. Er du ikke fan af det map her? Nej, men det er ikke så meget det. Det er mere det der med, at når man placerer blok, at man så har et delay og sådan ryger lidt tilbage og sådan noget. Fuck Todd Jones. Call me fuck Todd Jones. Ej, nu er jeg død. Jeg er død. You did it. Her, jeg har noget gear til dig. Ja, det er lidt dumt, for jeg har 15 diamonds. At jeg gik på den her dumme, håbløse selvmordsmission. Nå, men jeg havde 38. Ja, du er ikke død, vel? Præcis. Det er derfor, jeg er klog, Cooper. Jeg er faktisk heller ikke død. Jeg er nået tilbage igen. Nosse for, hvor er du? Op i mig. Nej. Nej, det er jeg. Upsi. Ej, igen, Andreas. Nu skal du ikke være så fjollet, vel? Skal jeg lige købe en Diamond Axe? Er det dig, der er inde i midt? Åh, jeg dør. Hvad er bedst? Hvad bedst? Attack speed 1 eller attack speed 1,6? Attack speed, det betyder bare, hvor hurtigt du kan slå igen. Så jo højere den er, jo hurtigere kan du slå. Men attack damage er jo rimelig vigtigt og væsentligt. Så jeg vil næsten købe en diamond axe, hvis jeg var dig. Det gør jeg. Så er jeg 3 diamonds tilbage. Kan du ikke købe mig noget? Nej, jeg kan selv købe mad. Ja, du kan tage det her.
Jeg vil lige tage de tre diamonds, jeg havde i overskud. Kan også bare lade dem ligge. Jeg køber armor så. Fuck it, bop, bop, kom. Ja, du kan også bare tage de der diamonds der, eller de der ting der. Jeg faldt ud over. Gjorde du det? Nej. Jeg lader bare lige dig. Jeg hader det her, når vi skal krydse broen. Oh ja. Shit, en poop boy. Jeg troede lige på dig, mand. Hvorfor fuck siger du sådan noget fjollet ned, hvis du ikke falder ud? Så skal jeg lege med dig. Du skal ikke lege mig, det er noget, man er. What? Jeg leger dig, Cooper. Det gav ikke mening. Det var mig, der forsøgte at sige som en kebab, der blev stegt på en eller på et spid. På et grillspid, ja. Fint. Yep. Køb du øksen, ikke? Det koster 20, ikke? Jo. Så. Ikke? Jamen, jeg er københavner. Du kan ikke tage det fra mig. Jeg ved faktisk ikke, om man skal købe sværd eller øksen. Folk siger altid, at man køber øksen, så, eller køb øksen, så det gør jeg nu. Der er en, der er på vores ø nu. Åh, jeg overvejer at tage herrenet, men der er så en derovre, der har hvad den hedder. Der er en derovre, der er en på... Nå, der er faktisk en mere på vores ø. Jamen, der er en, lige rød. Der er en på grøn, der har skjold og alt muligt. Nice. Der er ikke nogen på vores ø, vel? Jeg går lige op og kigger, fordi nu bliver jeg lige i tvivl. Fordi der kom en løbende, og han nåede hele vejen op til os næsten. Eller sådan. Bare lige sådan for at sikre os, der ikke lige står en eller anden luskeboks. Nå. Hvor er du henne? Inde i templet. Nice. Nu er det næsten vigtigt at have sit våben i sin hånd hele tiden, fordi så man er klar til at slå, for sådan ikke skal load. Mm. Skal man købe et skjold? Det er vel næsten lige meget, ikke? Jo, fuldstændig. I hvert fald i det her map. Oj, shit, hvordan kunne han... Tror du, man kan ramme længere væk fra med et svær? Det virkede sådan i hvert fald. Det kan godt være. Jeg ved ikke, om det er sådan, men det skulle ikke undre mig. Nej, det ville være mærkeligt. Hvorfor? Sværet er længere? Det tænker jeg. Det vil jeg tænke. Du kan også stikke med det, så det ville give faktisk give okay mening. Ja, jeg ved ikke. Der er ikke særlig meget i Minecraft her, der giver mening. Ikke hvad tror du, power 1 er bedst? Altså bare almindelig pil, ikke? Ja, yeah, yeah, det vil jeg tro. Der er en her, der bare spammer. Han har stadig ikke fattet updaten. Nej, sådan er det med de fleste, faktisk. Ja, rimelig mange, jeg ved. Hvorfor er det, han bliver ved med at skrive æg? Altså, vores æg er covered. Men så skal han da bare købe noget obsidian, hvis han synes, det mangler. Døde du lige? Nej, jeg dræber. Nice. Jeg er på killing spray. Okay, der er en her, det bliver næsten for nemt. Okay, hvis jeg så bare ramt. Ej, hvor, hvis jeg skal lade være med at sige, det er næsten for nemt, fordi jeg rammer ikke med en eneste af min pil. Det er næsten for svært. Ja, jeg tror, der kommer en gul over til os. Ja, der kommer en gul. Tager du ham lige? Jamen, jeg vil da bare lige dem løbe lige nu. Han er bare en idiot om det her. Placerer bare blocks. Ja, du kan bare ramme med pin, gør du ikke det? Jo. Gør du ikke det? Jo, jeg dræbte den. Er det der? Nå, der er flere. Vi kan gå på mission over på, på gul, tror jeg der. Ja, jeg skal bare lige have nogle flere pile, tænker jeg. Fordi vi skal bare lige have en pickaxe. Nå ja, en guld. Eller iron, diamond hedder En ordentlig pickaxe i hvert fald. Jeg har 10 diamonds, er det ikke 10 den koster? Jo. En diamond, efficiency 3. Jo, det tror jeg nok lige der. Jeg har 30 diamonds, så jeg overvejer lige at købe golden apple. Eller god apple. Du kan også købe et skjold. Fordi, det er godt. Jamen godt er blevet, det er sådan lidt overflødigt nu, hvor man regenererer så hurtigt alligevel. Mm. Jeg ved det ikke. Det kan du selvfølgelig godt gøre. Gør det. Ja, jeg ved det ikke. Do what makes you happy. Jeffrey skubber mig. Min egen Jeffrey skubber. Ham der, der er en, der er pissig at se. Ham der ren gamer der, han er pissig at se. Er det ham der med det der Mojang logo? Ja, og han flyver bare rundt med de blocks der. Ja, han er... Han tager springer. Han er en spredebase. Han tog i hvert fald springer. Han committed. Nice. Skal vi prøve at tage gul ud? Gør nu. Så ved jeg ikke, om jeg lige skal have et godt af det lige meget. Er det ikke det? Okay, vi har faktisk to med boo nu fra vores hold. Booty. To med et god booty. Og unknown. Ikke unknown. Unknown gamer er... Nå, skal vi prøve den? Jamen, jeg tror... Yeah. Wow, oh, fucking poop boy. Vi skal passe på med at skubbe hinanden. Shit, man. Nu er det ikke sådan, at der lige er tilfældigvis en af dem, der har en bue, vel? For jo, rimelig meget. Nej, det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg går på den. Jeg er fucking ligeglad. Jeg går på den. Åh, jeg blev teleportet tilbage, da jeg ramte en blok.
Altså, jeg skal bare have noget hjælp, for jeg har ikke noget at smadre med. Nej, men jeg løber den direkte vej op til deres æg nu. Jamen, så er jeg bare human shield. Et menneskeskjold. Ja, præcis. Lige præcis sådan der. Ja. Æg. Ja, han bliver ved. Æg. Jamen, jeg ved ikke rigtigt, hvad det er. Åh, man kan købe hay bales nu. Det er hurtigt, eller det er svært at smadre jo. Så det er nok en billig måde at blokere sit æg lidt bedre. Er det ikke det samme som glas? Nej, det tager lige lidt længere tid end... Gør det der? Nå, det er bare på hunt, inden de når at flygte alle sammen. Ja, jeg har dræbt en nu. Ja, og okay, to. Du lavede lige kill steal, du gjorde. Mega. Og der mangler... Vi mangler stadig tre. What the fuck, man? Nå, skal vi gå over og prøve at tage rette ud? Ja, det kan vi... Det er også... Ja, grønt. Det er stik modsat. Vi kan selvfølgelig godt prøve at tage rød ud, men jeg tror ikke, det er muligt, faktisk. Ja. Jeg har prøvet at slå på vores eget æg, det kan man ikke. Stadig ikke. Ej, lort update. Det er virkelig. Ej, det var for sjov, men man kan ikke. Skal vi bare... Men det var ikke for sjovt, du havde prøvet. Nej. Det var et uheld, højst sandsynligt. Største del af det, jeg gør, det er et uheld. Du var også et uheld. Det har jeg også prøvet at vide op til flere gange. Nej. Hvor kommer du? Jamen, jeg er lige bag dig, mand. Bag dig, mander? Jeg ved altså ikke, jeg tør ikke ved samme, da han bare kan slå os. Jamen, jeg har bue. Ja, så skynd dig lige. Jeg ved ikke, hoppede han ud over? Nej, I løb igennem hinanden. Fint. Jeg fik også lige ramt ham, så det var fint nok. Jeg tager lige deres ting. Men de er kun fire, så det er sådan stille og roligt. Skal jeg bare gå op og flække deres æg? Ja, bare gør det. Flæk den. Flæk den æg! Ja, heroppe. Kuba. Ja. De står heroppe to. De står alle tre heroppe. Det er lidt noget lort, det her. Jeg kan ikke rigtig gøre så meget. Jo, det kan jeg. Er de ikke alle tre? Står de ikke oven i hinanden? Hvorfor tog du ikke bare deres æg? Nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det var fordi, jeg troede, du var i fare. Overhovedet ikke. Var der sådan et faderinstinkt i mig, der sagde, jeg må redde Nufi. Kong Nufi, tak. Vil jeg gerne... Nej. Ja, de er lort dem her. Ja, ja. De er færdige, mand. De er færdige. Så skal de tørre sig. Jamen, den render bare rundt med et skjold, og han har ingen anelse om, hvordan han bruger det. Nej, men det er fordi, hvis der man slår bagfra, så virker det alligevel ikke. Nej, men altså, han har det alligevel ikke fremme. Han havde det bare, han gik bare med. Han brugte det ikke. Jeg så en gul her på den her ø. Der er en gul, der fulgte med os. Jeg tror han bare, at han vil være en del af flokken. Vi skal passe på nu, fordi ham der for grøn, han kan bare stå og skyde os ud, hvis der vi prøver. Det er sådan lidt problematisk. Så må vi ligesom vente til, han ikke har flere pile, eller... Ja, eller bare komme med. Ja, ja, men problemet er også lidt... Hvad er problemet? Nå, okay. Der er en, der prøver at fjerne vores vej. Jeg tror, han prøver at flygte nu. Jeg prøver bare at gå på den lidt. Jeg ramte ham lige. Ja, ja, hvis I bare bliver med. Jeg har ikke... Det er problematisk til gengæld. Jeg skal lige have nogen... Noget... Hvad hedder det? Okay, er vi der? Lad være med at skyde. Lad være med at indstille skydningen. Okay, det er et problem, det her. Det er et problem. Jeg synes, det er svært at ramme i den nye update. Nej, men det synes jeg faktisk også lidt. Det kan også bare være, fordi vi ikke har spillet Minecraft i 100 år. Ja, er det der en mate derovre, der... Eller jamen, ja, det er lidt det er i tvivl om. På broen der? Ja, det går jeg ud fra. Ja, det går jeg stærkt ud fra. Okay, hvis vi lader være, for han ikke flere pile. Jamen præcis, men så skyder fucktarten efter ham. Ja, han prøver. Prøver den. Han prøver at lave den sikker. Jeg kan skyde ham imens. Jeg blev... Du faldt ned, men han blev stabbet i ryggen, og han er død. Ej, kunne han ikke lige komme lidt hurtigere om det? Jo. Jeg havde lige 51 diamonds. Der er en fra grøn, eller fra gul tilbage, og han har sikkert ikke noget, så må det ikke, vi overlever. Jo. Jeg vil bare vi er alle seks mand tilbage. Nej, så sjovt nok, for vi har vores æg. Men ja. Du ved, hvad jeg mener. Altså, der er ikke nogen, der er livet. Nej, men vi skal have en eller anden til at spektere, fordi at det her det er et alt for stort map. Og det er det mest nederen de her nye. Du kan gemme dig så nemt. Jeg spørger lige, om folk ved, hvor han er. Det der nok noget af det, der generer mig allermest, det er, at man ikke kan pille hurtigt op. Mm. Og man glitcher i blokken og sådan noget. Altså, jeg er over på hvad nu det hedder, Gulsø nu. Okay, super. Men jeg kunne godt forestille mig, at han var over hos Blå, fordi han tænker sikkert... De tjekker sikkert over med mig. Ja, det kan også være, at han står op i templet og samler diamonds eller et eller andet ligegyldigt. Ja, hvis han bare var sådan en lille smule, sådan tænkte måske en lille smule, ja, så tror jeg, at han ville gå over til Blå, fordi vi angriber,
Vi angreb grøn. Så er vi vandt. Nå, fint. Tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej.